i Thy, hvor Skammel med sin kone. De har 5 børn, men denne historie handler om deres 2 sønner, Ebbe og Peder. Men Ebbe bor ikke hjemme, da han tjener kongen. What? Okay, jeg vil... En pludselig nat drømmer Ebbe, at hans familie brænder inde hjemme i Thy. Så vågner han op, og så spørger han hans kammerat, hans roomie, hvad det kan betyde. Og det siger roomien så, at det kun kan betyde, at hans bror Peder er i gang med at skulle giftes med hans kæreste, Luce Lille. Ebbe er selvfølgelig rasende, så han skynder sig hen til kongen for at få lov til at komme hjem. Må jeg godt komme hjem? Ja, ja. Okay. Ebbe skynder sig tilbage mod Thy, fordi han er fucking infuriated. Er det rigtigt, at de bliver gift? Ja. Så må jeg hellere smutte igen tilbage til kongen. Nej, det... Okay. Nu er Peder ankommet til brylluppet. Og han ser Luce Lille og Peder. Og jeg hører, at I skal giftes. Pokker tag dig, Peders gamle søn. Jeg savner dig, Luce Lille. Min egen. Nu er det nat igen. Og Peder, Ebbe, han skal følge Luce Lille ind på sin værelse. Kom her, Luce Lille. Jeg savner dig sådan. Al den tro, jeg gav dig, har Peder nu. Men hvad hvis jeg dræber Peder? Det vil ikke gå. Jeg vil ikke elske dig nogensinde igen. Peder tager sit svær frem. Du må sove med Luce Lille i aften. Undskyld, at jeg tog din kæreste. Fuck dig, hallo. Vil jeg tage tilbage til sin forældre? Alt dette er jeres skyld. Nu skal I dø. Nu hvor Ebbe har dræbt hele sin familie nærmest og skåret hænderne af hans forældrene og fødderne, så er Ebbe blevet lovløs, og han må nu overleve alene.